Hej. I dag vil jeg prøve at forklare lidt om, hvordan Java-sproget fungerer, og først og fremmest, hvordan man tager det, der hedder kildekode, compiler det, og derefter kører programmet. Så først vil jeg lige snakke om, hvad kildekode faktisk er. Kildekode er en eller anden form for logisk sprog, som vi har defineret inden for verden med computer. Vi bruger den til at referere til nogle logiske operatorer, som vi gerne vil have oversat til et funktionsdygtigt program, som vores computer derefter kan udføre. Computeren kan selvfølgelig kun forstå de her 1'er og 0'er, som vi kalder for binary code. Så derfor bliver vi nødt til at kunne compile, eller også at sige oversætte, vores kildekode til noget, computeren rent faktisk kan forstå. Og derefter bruger vi vores operativsystem, eller i dette tilfælde Javas indbygget operativsystem, til at køre programmet. Så ideen er, at vi starter med noget kildekode. Det bruger vi en compiler, som til at oversætte til noget maskinkode. Inden for Java hedder det Java Bytecode. Og det her kan vi så køre inden fra en terminal, eller køre det direkte fra et program. Nu vil jeg starte med at vise, hvordan et program inden for Java ser ud. I første omgang skal vi ikke tænke så meget på, hvordan det fungerer, mere bare på grundprincippet i, hvordan man går fra kildekode til compiling til kørsel af et program. Så her skriver vi en, det der kaldes en klasse. Og den her klasse kalder vi Hello World. Det eneste der er vigtigt at vide lige nu, er at det her klassenavn skal være samme navn, som du har kaldt filen. I mit tilfælde har jeg kaldt filen helloworld.java, så derfor skal jeg give navnet Hello World. Grundet at Java bruger klassenavnet til at compile efter. Så vi i første omgang skal vi definere en metode. Metoden kalder main. Og det main er defineret som, er at det altid er den første metode, der bliver kaldt fra den klasse, du kører. Det vi vil i det her tilfælde er bare at skrive teksten Hello World ud, som den her command gør. Alt med hvordan vi bruger de forskellige metoder, og hvordan man definerer forskellige metoder, kommer jeg til i senere lektioner. Men bare indtil videre vil jeg bare vise konceptet med, hvordan man bruger Java. Så nu har vi en fil, som vi har gemt, som hedder helloworld.java. Så vi starter med at lokalisere filen. Så vi har den her, den hedder helloworld.java. Der er to forskellige kommandoer, vi skal bruge. Der er først den, der hedder Java. Hvis man skriver Java, kan man se en hel masse forskellige ting. Ikke noget, som vi skal bruge i den her omgang. Det eneste, vi faktisk skal bruge Java til, er at køre vores program. Så når vi har oversat det til en eller anden klassefil for eksempel, så kan vi skrive Java Hello World, og så skal programmet køre. Problemet er lige nu, at vi ikke har nogen compilede klassefiler. For at gøre det, skal vi bruge et program, der hedder Java C. Java C er Javas egen compiler, som kan tage noget kildekode skrevet i Java og oversætte det til Java bytecode. Så det du skriver er Java C og filnavnet. Husk at skrive det nøjagtigt med store små bogstaver, som du har gjort det.
Og hvis vi ellers har skrevet vores kildekode rigtigt, så burde der ikke meldes nogen fejl ud. Nu kan vi så køre vores program og se, hvad der skete. Den skriver Hello World, som var det, vi havde defineret herover. Måden, som Java compiler på, er, at den opretter en ny fil indeholdt med indhold af Java bytecoden. Så for at vise det, så kan vi igen søge under Hello World. Og lige pludselig ser vi, at der er kommet en ny fil, en der hedder Hello World Class. For at prøve at vise, hvad det her Hello World er, vil jeg prøve at åbne den. Indtil videre kan det vi så ser her, det er den måde, som som Java har valgt at skrive alt det her bytecode på. Så vi ser noget, som vi faktisk kan læse, som er skrevet i nogle symboler, som vi kan finde ud af. Men vi ser også en hel masse forskellige tegn, som ikke giver nogen mening for os. Vi kan se noget, der hedder Java EU Print Stream, og noget Hello World, og Source Fil osv. Men det eneste, vi egentlig bare skal bruge, er, at Java-programmet kan forstå den her fil, og kan udføre det som et program. Det afslutter første lektion. I næste omgang vil jeg snakke lidt mere om, hvordan en kildekodefil er opbygget, og hvordan man starter på at skrive sådan en.